Værkstedet har jeg bygget for 60.000 kroner. 60.000. Huset bliver 150.000. 150.000. Går du på mer alltså för Hvad? det var billigt för det här huset? Ja, altså det er fortrinsvis genbrugsmaterialer. Second hand materials. Og så jeg finder det sådan, jeg vil helst have det gratis. Jeg vil helst ikke betale noget for det. Så tager det lang tid at finde. Men der er gået lidt sport i det. Og man skal være lidt af en detektiv sådan for at finde de der ting. Where have you found the things? Jamen det er fra mange forskellige steder. Altså ting til gulvet her fandt vi i Aarhus. Så nogle fabrikker, der laver bordplader. I stenplader. Træet til dem her, der fældede jeg selv træerne ude i skoven. Og så har jeg fået dem savet op og limet sammen. Og så havde jeg mulighed for at låne nogle maskiner tidligere, så jeg kunne lave alle de der møbler. Men de möblerna har du inte byggt va? De är fantastiska. Jo, det är det han säger att han har. Han har byggt dem. Ja. Ja, jeg bygger omvendt. Jeg starter med at lave møblerne, og så bygger jeg huset bagefter. Og så håber jeg, at de passer sammen. Okay. Det är fantastiskt. En runda form. Ja. Sådana runda skåp har jag drömt om att ha hemma, men jag vet inte hur man gör. Hur har du gjort det? Møblerne er lavet for en 5, 7, 8 år siden. Da jeg var handyman på Kerteminde Højskole. Okay. Tidligere, de havde sådan et komplet værksted med maskiner. Så Okay. Ja. Så jeg lavede også de trekantede vinduer og dørene. Og sådan. Jaha. Ja. Det är lite kul med spröjsade flerkantiga fönster. Kolla. Ja, det er en håndvask. Ja. Har du sett den grejen?